Kisten stod ude i den lille låg bag huset. Det var sidst i juli måned, så forrædnelsen var indtrådt straks efter døden. Vi kommer vist til at lægge Christiane om i lågen, havde Maren sagt. Rasmus mente det samme, og så var liget blevet anbragt deromme på et par fjæle, der lå fra huggeblokken hen over høvlebænken. Der blev sat en hængelås for døren, og forældrene gik til deres arbejde. De hjalp til med rohøsten oppe på gården. Han mejede, og hun bandt. Det gik flink nok fra hånden. De havde akkord, og begravelsen ville jo straks koste et par kroner ekstra. Da folkene sad på grøftekanten ude i marken og spiste deres mellemmad, gik Maren hen til forvalteren. Hun ville da gerne have noget forskud, både for sig og for Rasmus. Nej, det kunne forvalteren ikke indlade sig på. De rendte alle sammen her og ville have forskud, men han var lige så klog som et menneske og indlod sig ikke på de dele. De skulle vel ud og smide pengene og væk til det skidt og fjas derude på fugleskydningen i fredsskoven. Åh nej, det havde de nok ellers ikke tænkt på. Hvad skulle de der bruge det forskud til? Jo, det var til Christiane. De gjorde sgu bedre at sende den lange tyrs på arbejde, end at lade hende gå og smøle tiden væk derhjemme. Jamen, hun havde da været så svært klein hele sommeren. Og doktoren havde skrevet efter en farlig bunke medicin til hende, og nu ville de da så gerne, at hun kunne få en proper begravelse. Hun var jo deres eneste. Begravelse? Var Christiane da død? Jo, det var hun. Vor Herre havde simpelthen været så nådig at løse op for hende i går morges, mens de var herude af høste. For da de kom hjem til middag, lå tøsen henne ved døren i den bare særk og var død. Lod de da den syge være ganske alene? Ja, hvad skulle de gøre? Føen skulle de vel have. Og Marie Smeds havde jo lovet at kigge ind til Christiane. Men så var det netop i går, da hun var hentet op på gården til vasken, at ulykken skulle hende. Forvalteren kastede et sky blik op på den store, stærke kone, der stod foran ham. Ikke en mine i hendes brede ansigt røbede, at hun følte noget ved det, hun stod og fortalte. Hovedet holdt hun en smule bøjet, og hænderne pillede til syneladende ligegyldigt ved forklædebåndene. Du kan komme op til mig, når det ringer til middagmaren, sagde han så og gik sin vej. Og Maren fik pengene, og kisten blev lavet. Og nu stod Christiane som sagt om i lån og ventede. Til før søndag kunne der jo ikke godt være tale om at få hende i jorden. Maren var hos præsten, hun var hos degnen, og hun var hos klokkeren. Og alle steder kostede det penge. Nå, det hørte sig jo sådan til, så der var ikke noget at sige til det. Men hårdt var det nu alligevel, for den værkerens kjole, hun havde spekuleret på til vinter, den måtte da ryge. Men da Rasmus så oven i købet spurgte hende, hvem der skulle indbydes til begravelsesgildet, så gav Maren ham besked, om han bildte sig ind, at hun kunne grave skillingerne op af kartoffelstykket derude. Det var lige even, hun kunne købe et par pundbrinkød til dem selv. Og så gik han her og pratede om at bøge til fremmed. De var fattige folk, var de, og han vidste det. Og han fik været så god selv køre Christiane op til kirken. Han kunne bag smeden om at låne hans enspænder. Rasmus fik vognen
Og lørdag aften kørte han og smeden afsted med kisten. De skulle så med det samme hente det læs hyldtø oppe i kirkevænget. Om søndagen efter tjenestetid blev så Christiane begravet. Der var ikke mange dekedarer på færre med det. Hun var fattigfolks barn, og mere end et par kroners penge havde præsten vel ikke fået. Og dog talte han så nyligt om, hvor hårdt livet hernede på jorden mange gange var at strige sig igennem. Men når vi bare ville lære at bøje vores genstridige ryg under prøvelsernes kors, og med tålmodighed bære, hvad vor Herre sendte os, så kunne vi være evigt forvisset om, at lønnen skulle nok komme af sig selv op i himlen. Rasmus sad og rokkede frem og tilbage i stolen, mens han ivrigt gned sig ned af de kropblå vadmelsbukser. Skråen vendte han hvert øjeblik. Den var så underligt saftig i dag, syntes han. Og Maren snød næsen den ene gang højere end den anden. Til sidst var der ikke en tør plet at finde på hele lommetørklædet. Så snød hun videre med fingrene og tørrede så langs af tommelen ned på håndledet. Ude på kirkegården gik det en fart, da præsten skulle til byen for at forrette en vielse. På vejen fra kirken stak Maren hovedet inden for smeden. Om han og konen da ikke havde lyst til at gøre et lille regn hen til dem sådan på det lave 12-1. Hun havde fået sådan en rigtig rart stykke svinemørbræd på en 2-3 pund her for gangen og slagteren, da hun var ude at tale med præsten. Tak som byer, sagde smeden. Og da han syntes, at Maren havde ret til at vente endnu et par ord, fortsatte han. Det var da svært kontrariet, at Christiane sådan skulle tæt. Ja, sagde Maren langsomt. Men det var nu så Guds vilje. Og det må vi bøje os for, supplerede smeden. Så stod de et par minutter og sagde ikke et ord. Ja, farvel. Farvel, Maren. Og så travede Maren hjem til mørbræden.